Tom, nu var du jo den første i Danmark, der fik GPS leveret af Pond Equipment. Hvordan har den oplevelse været? Jamen den oplevelse, den har jo simpelthen været så suveræn jo. Det er jo altså, lige i starten, der var jeg sådan lidt skeptisk, ikke også, om det er noget, jeg kunne finde ud af at bruge, ikke også. Men det er lavet sådan, så selv idioter som mig kan finde ud af at køre med sådan noget, ikke også. Og det er sgu fremtiden, det er det altså. Og så sparer vi en helvedes masse penge. Det har jeg set. Gamle kendinge og nye interesserede mødte op til åben hus hos Pond Equipment lørdag den 30. august i Brøndby. Den nye Grader 140M er beviset på akkuratesse. Med Gunnar Hansens nænsomme styring kan overfladen lægges med en nøjagtighed inden for få centimeter. Maskinen er styret med GPS, automatik op og ned og side af, så prøv at lægge mærke til bladet, det vil se køre ud af. Så I kan se, at han laver en fuldstændig lige linje dernede af, og han følger den linje, der var der før, fra den forrige demo. Hvad har du kigget mest på herude? Jamen det er nok rototilt inden for kaldet, klar. Ingen kan rototilt. En af fordelene med rototilt er, at man har mulighed for at skifte skovle inden for kabinen. Det kan man også med hydraulisk fæste. Men hvis man så vil tilte skovlen samtidig, skal man typisk ud og sætte slanger på til tiltskovlen. Men her, der har vi tilten til at sidde over fæstet. Samtidig har vi rotation. Prøv at lade mærke til markedsfortæller. Han kunne ikke starte med det eneste, han gør, efter at trykke på den knap. Det er at holde bilerne på. Prøv at mærke til det. Jeg bliver det over på. Og han kan ikke begynde at tænke på, at bagud og positionere. Den del af det, vi vil først komme til at tænke af det her. Vi der er den måde, vi lægger indtil videre. Maskinen er udstyret med right control til en afspiller i fronten, så det minimerer stød på maskinen, og selvfølgelig også på føreren, så du skal sidde så komfortabelt som muligt for ikke at blive ødelagt og ikke at blive træt af pladsen. Det er store maskiner, og vi går meget op i, at sikkerheden er i orden. Måler også antal overkørsler, så man har simpelthen hele tiden bevis for på koordinater inden for 30, hvor vi tager data på trummen og læser ind i vores computer deroppe, og så kan I se, hvad den har optaget det, vi kalder komprimeringsværdier. Det han ville prøve at vise, det var, at vi har implementeret det fra maskinen. Ja. Selve komprimeringssystemet på trummen, der har den her frem, er lavet simpelthen for Så var du også med til den udvidede dag med cykelprøven her. Ja. Vidste du godt, du var så god til... Nej, det gør jeg ikke. Det er heller ikke sikkert, det er mig, der er god til det. Det kan være, at de andre har dårlig konti. Inden for EcoGrade der, kan man komme længere med det? Det kommer man helt stensikkert. Der kommer meget mere. Der kommer på de små maskiner, der kommer indbygget i maskinerne, der kommer styringer på cylinderne, der måler ude i cylinderne,
så man ikke skal sætte føler på, altså, men det er simpelthen indbygget i systemerne. Det er, okay. Så det kommer som standard på maskinerne på et tidspunkt. Hvad synes du så om dagen i dag? Ja, det har været fantastisk. Det har været godt besøg, glade mennesker, og vi har jo ikke været uheldige med vejret, så... Nej, jeg tror, hvor jeg er lidt med i dag. Ja, de har smilt lidt til os, så det er rigtig godt.